2000, det var fremtid dengang, det er fortid nu. Så nu kan man sidde og se dem og så tænke, fuck, hvor tog de fejl? Jeg har lige genset Månebase Alpha. Der er et par stykker, der kan huske den, kan det er jo sådan en fantastisk 70'er science fiction serie, der foregår på en base på månen, der hedder Alpha, surprise. Men der har de sådan nogle communicators, de er sådan nogle små håndholdte kommunikationsenheder, hvor de kan tale med hinanden, og så er der en lille skærm, så kan man se den, man taler med. De her skærme har de også lige inden for dørene, så hvis der er nogen, der ringer på døren, så kan man se, hvem er det, der står derude. Skal jeg lukke ham eller hende ind? Og de her skærme har de til, når de taler med folk nede på jorden og andre rumstationer og rumskib. Skærme overalt på rumstationer, og alle de her skærme er sort-hvid. Men serien er i farver. Hvilket altså vil sige, farveskærme fandtes, da de lavede serien, men der har åbenbart siddet en eller anden setdesigner i slutningen af 70'erne og tænkt, det der med farveskærme, det er en dille. Det er et forbigående fænomen. Baseret på resten af seriens look, kan man konkludere, at hun har ment, at kæmpe bakkenbarter